Hvis I følger med her, så kan I se mere rækker. Her har vi to pladslokaler. Lokale 29 og 8 timer, men ja, vi går videre. Okay. Tak. Og så her har vi lokal 22, som der er vores. Et er en fin lille tavle her, og en computer her. Og så sidder vi ellers i sådan små grupper. Og hvis vi går videre her, så har vi et til lokale, det behøver vi ikke at kigge på, lidt som størrelse, lidt mindre. Og så hvis vi kigger hernede, så har vi hyggerummet. Hvor vi har noget bordkulv og noget pool, og så har vi nogle sofaer og sådan noget musik til de her højtalere. Det er nok ikke de bedste. Og så her, så har vi en Wii herovre. Hvis man har studietid, så kan man godt gå og... Nu er jeg lige tage en kamp. ja, lad os gå videre. Og her har vi et til lokale. Også lidt til samme. Det er et projekt, der er lavet. Find det nu. Og et til lokale igen. Det går nok ikke, det er ikke det største kæle her, men det er meget fint. Og så det her, hvor man kan gå ud og lave sine lektier og hygge i frikvartererne. Og måske sidde med sin computer her, bare lige slappe lidt af. Også lave lektierne. Og hvis vi går herop, så har vi en computer, hvis man ikke har sin egen bærbar med. Så man lige kan få lavet sin lektier på, eller noget arbejde i timerne. Og en printer her, til at printe sine opgaver ud. Og så hvis vi går herop. Så har vi lidt klipsemaskiner og ja, og så videre. Ja, så er skolebetjentens kontor stadig. Og så hvis vi går herned, så har vi auditorium. Hvis der ikke er nogen derinde, så vi lige prøve at tjekke det. Det er hvis der kommer en og holder et foredrag, eller... Ja, som du ser her. Hvis du lige filmer ind. Ja, det er meget fint. Tak skal jeg have. Hvis vi går herover, så har vi nogle toiletter. Det er egentlig rimelig mærkeligt, fordi hvis man ser deroppe, så er drengetoilet til venstre og pigetoilet til højre. Men det er egentlig omvendt, så drengetoilet er her. Vi kan lige ud og tjekke det. Men ikke det nyeste toilet, der er her, men de andre toilet, de er godt nok lidt nye. Det er fint. Hvis vi går videre... Ja. Så har jeg også nogle lokaler hernede, det er monitoren, der er der. Og så har vi en skærm her, hvis vi lige prøver at filme den. Der står en masse information om, hvis brobygger er her, så skal lige gå til det og det lokale. Og så har vi også noget med, hvor vi skal parkere. Og så har vi også nogle klasselokaler hernede, og hvor lærerne de sidder. Og så er der også et mig. En reception herinde, hvis vi lige prøver at filme. Ja. Og så sidder lærerne og sparer dernede. Og her kan man også hygge. Og så skal vi ind til det sted, som jeg synes mest om her på skolen. Nemlig kantinen. Vi kan filme på åbningstiderne. 7 år. Nu. Og her har vi så kantinen. En masse bord. Hvis vi bare har frem, så har vi det der, vi kan vælge en frugt. Pølsåren, kager, nudler. Så har jeg kun lidt, så plejer jeg at bestille nogle forskellige varme retter. Vi kan se en madplan her. Og
priserne de er rimelig lave.